Dette er en Bad Santa lille film, vi prøver at lave. Jeg håber, I nyder lille juleeksperiment. Du. Det er faktisk skide sjovt der. Mig og Frankie vil give den gas. Hygge jer med det næste, I skal se. Det bliver morsomt. Hej. Vi laver sådan en lille krog. Ja, det lykkes. Så er meningen så, at mangler lige noget at rulle den op. Prøv at se, hvor langt vi kan lave den. Eller hvor lang tid I gider sidde og kigge på. Så kommer jeg omkring, så ruller min nylonen op nu. Den bliver simpelthen dannet ned i... det er lidt vildt, ikke? Den gode gamle nylon-tricks. Men det virker i hvert fald. Det er skide let, og kursisteren synes, det er mægtigt sjovt. Så man kan simpelthen blive ved til, at det ikke er mere monomering end. Dog husk udsugning, der er xylen, det kan godt give lidt, gør en lidt tung i hovedet, men det er simpelthen en forhold alt det, du kan hive op. Wupsi! Og så ruller vi, og så ruller vi, og så ruller vi, og så ruller vi. Det er faktisk lige meget med natriumhydroxiden.